Det her, det er Christian. Boet i mange forskellige lande og lige flyttet hertil fra London. Og hvem fanden er du? Jeg hedder Christian. Jeg mener, du skal gribe Christian. Så Elias. Hvis jeg ikke slår igen, så vil alle de andre bare tro, at de også skulle slå mig. Hvis du slår ham, så slår han dig. Så slår du ham, så slår du dig. Du holder dig aldrig op. Ikke hvis man slår hårdt nok første gang. Can you fix my leg? وتعالى اسمه زول خبوب. يبقى زول مخوس. Jeg har ikke løjet over for dig. Jeg har Sagde til mig, Wunder!